YouTube. Grunden for, at jeg ikke har lagt så mange videoer ind, det er, fordi jeg skulle lave noget, mens jeg ikke var der. Så nu er jeg nået helt med. Jeg har jo bygget en mur, fordi, ja, som I kan se, så var der hele tiden noget, der gik i stykker derinde. Så har jeg også bygget alt det her pynt her rundt om. Der var den gennem mur. Tryk på. Høj, og den her pynt der. Jeg har lavet helt meget her. Og der er mit gamle slot. Det har jeg jo set, hvis I kan se Grim Studio 2. Og der er min træhytte nu, som jeg også har fået bygget. Og min egen by, som jeg også har bygget. Den skal vi sgu da lige se, ja. Ja, den skal vi sgu da lige se. Den har 2 smedmænd. Smedværmand. En smedværmand. Kæft, det er vildt. Og en bibliotek. Nej, hvor dejligt. Så kan jeg sgu da låne Pippi. Og dig for 6 og mig for 6. Ui. Jeg skal jo bare en pil ind. Hver gang jeg lukker. Og det er vores grund. Som går lidt overdrevet langt ned. Går ned til Grundfjeld. Så kommer vi herind, hvor der også kommer malerier. Og en ny brænder, fordi hvis det er herinde. Så har vi lige derinde i stedet for. Det ser meget mere realistisk ud. Sådan, så er jeg her igen. Ja. Jeg skulle lige have ordnet noget. Fuck, den hakker, når jeg har det her mens. Der er monster overalt der. Hej, my little fella. Okay, gå lidt væk den vej. Okay, der var en creeper. Fik den. Kom, så skal vi lige en bogekamp, skal vi ikke? Fuck, jeg er syg, mand. Vi har fået vores enchanter-bøger. Det hele det er sgu så godt, det. Fuck. Jeg er fandme ikke ryddet op i de her kister.
Og lige tager de 35 her. Bare skriv nogle kommentarer, hvis I synes for eksempel det er blevet, altså hvis I synes at det er dårligt, at jeg ikke laver nok videoer, eller så skal I bare, eller I kan også bare sige at jeg laver for mange videoer, eller jeg laver for lidt, og hvad tidspunkt jeg må lave mine videoer, hver dag eller sådan noget. Fordi det vil jeg gerne sætte mig ind i. Hvor skal hun pløje der? Jeg har helt glemt, hvad der er i kisterne. Nej, den her skal den skal derinde. Og så skal vi have nogle fjer. Der var de. Sådan. My little fella. Oj. Hvad er det her? Knaldperle. Jeg er en knaldperle. En knaldperle. Er det bare mig, eller er jeg en knaldperle? Det ser så rigtig godt ud. Jeg er bare vant til, at det skal gå så stærkt, fordi at her, når man har bandicam til, så er det så irriterende, at det skal hakke så meget. Det kan jeg sgu ikke lide. Det var dejligt. Så er der mere end til den anden smed. Jeg er en slags villager for alle. Alting. I må gerne spørge mig på Skype, men ikke lidt forløbig, fordi det virker ikke for mig lige nu. Det virker ikke. Hold kæft, det ser godt ud. Det ser sgu godt ud. Men der er så ingenting op i den træhytte der og sådan noget. Det er fordi, jeg synes bare, at det skal være et rum, man skal kigge ud efter monster og sådan noget. For eksempel med en enderman. Det er det ikke det bedste kiggerum, men når man kommer herop, så bliver det meget bedre. Meget bedre. Meget bedre. Også meget bedre gulv her. Nice, det er en kæmpe udsigt. Men YouTube, jeg har det altså bare sådan, at jeg ikke gider at lave den, blive videre med den video her, så vi ses.